بسنته ليوم الدين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله سندا. Det her, det bliver kun sjovt, hvis I er med mig. Hvis I svarer på spørgsmål, stiller spørgsmål, er på. Er det rigtigt, bror? Godt. Jeg personligt har glædet mig utrolig meget til i dag. Fordi emnet til dagens dars er noget, som vi har valgt, skal være det, vi fokuserer på den her sæson. Vi skal fokusere på noget, der er utrolig vigtigt. Hvor mange var til sidste konference? Ræk hånden op. Brødre, hvor mange? Okay, mashallah, hvor mange har været til konferencen? Årets konference har overrasket os på mange, mange, på mange måder. Det har vist os, at vi har fokuseret på noget af det rigtige. At vi som muslimsk samfund i Danmark skal have fokus på nogle centrale ting. Nemlig nogle tvivlsspørgsmål, som man har omkring islam. Vi skal snakke om i dag. Hvad er det, vi skal snakke om? Hvad kan I huske emnet for i dag? Ræk hånden op. I skal vide, at jeg er rigtig irriterende. Jeg er rigtig irriterende. Jeg stiller så mange spørgsmål. Hvad er emnet for i dag? Værsgo. Hvorfor tilbeder vi Allah? Det er meget, meget, meget centrale spørgsmål. Er det rigtigt? Hvorfor skal vi tilbede Allah Azza wa Jal? Hvem er Allah? Hvad får Allah ud af, at jeg tilbeder ham? Nogle farlige spørgsmål. Er det rigtigt? Må man gerne stille de der spørgsmål? Må man gerne stille dem, Zaid? Må man gerne stille de der spørgsmål, søstre? Er det ikke nogle farlige spørgsmål at stille? Jeg kan sige nogle rigtig kloge ord om det. Om ja, det er klogt. Man må gerne sige det, eller man ikke må sige det. Men som titlen for vores sæson i år, lad mig fortælle jer, hvad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam han sagde. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam han sad med hans sahaba en dag. Sahaba betyder ledsager. Nogle af hans tætteste brødre, han sad med dem. Og de sagde til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Ja, Rasulallah, og Allahs profet. Vi har nogle tanker, som vi har, som vi døjer med. Vi vil ønske, at de ikke var der. Vi har nogle spørgsmål i vores hoved, som vi ved er forkerte. Men vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved dem. Og noget, vi skal lægge mærke til, det var, at der var flere sahaba. Det er Abu Huraira, den velkendte sahabi, som beretter den her hadith. Som er i Sahih Muslim. Han siger, en gruppe sahaba sammen. Fordi måske de turde ikke at stille spørgsmål alene til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det vil sige, flere sahaba havde de her spørgsmål. Og vi skal huske, at sahaba er de bedste mennesker efter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jal, Allah den almægtige, han valgte specifikt, hvem der skal være profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams ledsager. Og de er alle sammen fantastiske. Selv de havde de her spørgsmål. Og de kom til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og de sagde: Ja, Rasulallah, vi har de her spørgsmål. Hvad skal vi gøre? Hvad tror I, profeten sallallahu alaihi wasallam, han svarede? Den hadith, den er sahih muslim, den er autentisk. Hvad tror I, han sagde? Tror I, han svarede: Astaghfirullah, ud af min moské. Tror I, han svarede: Hvad? Hvor er jeres iman hen? Tror ikke på Allah? Hvad tror I, han svarer? Søstre, hvad tror I, han svarer? Wallahi, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han er den bedste lærer. Wallahi, den bedste profet. Den bedste menneske, der er gået på den her jord. Må Allah azza wa jal samle os med ham i Jannah, som han har samlet os her i dag. Sig amin. Som den fantastiske underviser
og lærer og rollemodel, sagde han, er det rigtigt, at I har den her følelse, elskede sahaba? Og de sagde, ja, det er sådan, vi har det, elskede profet. Så svarede han, jeg selv, da jeg læste den hadith, jeg blev overrasket. Han svarede, dhaka sarihul iman. Det her, som I føler, det er den reneste form for iman, tro. Allahu akbar. Vi har tvivl spørgsmål. Der er noget i vores hjerte, der er lidt svært. Ja, Rasulallah, vil vi ikke have det? Der er noget i de her spørgsmål, som vi har nogle tvivl, som vi gerne vil arbejde med, bearbejde. Vi kan ikke. Hvad skal vi gøre? Og han sagde, vores elskede profet, han sagde, det her, som I føler nu, det er den reneste form for iman. Wallahi, subhanallah. Hvis vi ikke, yani, wallahi, vores kærlighed til vores elskede profet, den skal forhøjes hver evig eneste dag. Jo mere vi lærer om ham, jo mere vi læser om ham, den skal forøges. Fordi hvad vi måske ville tro, det var, at han måske ville blive sur, eller hvad snakker I om, eller et eller andet? Men han sagde til ham, det her, det er iman, det er den reneste form for iman. Hvorfor? Vores lærte har givet os tre grunde. Den første, det er, at shaitan, hvad er det hans primære formål, det er? I Quran, så fortæller Allah Azza wa Jal os om shaitans primære plan. Han sagde, لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Han sagde, ja Allah, jeg vil få dem alle sammen væk fra den lige vej. Jeg vil få dem alle sammen væk fra den lige vej. Det han havde allermest, det er en bror og en søster, der kommer i masjid. Nummer to, det er, at han vil ødelægge ægteskaber. Så bliver han lykkelig. Så går han til kongen af Shayadrin, og siger ham, jeg har ødelagt et ægteskab i dag. Han vil få, han får gode penge for det. Det er hans primære formål. Og når han kommer til sahaba, som er de bedste mennesker, efter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så vil han gøre alt for at få dem væk fra den lige vej. Og hvordan gør det? Han visker til dem. Det som vi kalder på arabisk waswas. Han vil sige til dem, jamen, og der er en hadith om Umar radiallahu anhu, han var sammen med en sahabi, han siger, nogle gange, så vil jeg kigge på stjernerne, så vil jeg sige, ah, hvem har skabt stjernerne? Allah. Hvem har skabt solen? Allah. Hvem har skabt månen? Allah. Og så vil shaitan komme på det tidspunkt og sige, hvem skabt Allah? Er det rigtigt? Det er et spørgsmål, som måske vil komme til mange af os. Jamen, hvis Allah har skabt alt, hvem har så skabt Allah? Og det er derfor, vi har taget de her emner i det her sæson, den her sæson. Det bliver ikke i dag. Over en, måske et år, så vil vi tage de her spørgsmål. Og de her emner, vi tager dem op, vil vi skal diskutere dem. Vil vi snakke om, hvad har ulama snakket om, hvad har de lærte snakket om det her. Hvad har filosoferne snakket om det her. Hvad har de islamiske tænkere snakket om de her emner. Derfor vil vi være rigtig glade for, at I kom gang efter gang og få svar på de her spørgsmål. Og så min bror, han kom til mig, en meget praktiserende bror. Han sagde, Wallahi Ahmed, det er det emne, som I tager op. Wallahi, om man er praktiserende, om man beder fem gange om dagen, om man læser Qur'an, om man beder om natten, tahajjud, om man er den mest praktiserende muslim, de her er de vigtigste emner. For alle og for os alle sammen. Dem, som tror, at nej, jeg har styr på det her emne, de er et problem. De har et problem. De, som tror, nej, jeg har styr på det. Allah, han er mit, jeg tror på Allah, jeg har styr på det. Nej. Dem, som fik tvivl, de sagde det samme. Dem, som var ikke klar til at fordybe sig i viden og komme til massaget og komme og stille spørgsmål, det er dem, som faldet i fælden. Og det er derfor, vi tager de her op. Derfor det er vigtigt, at vi starter med det her emne over en lang periode, hvor vi vil inshallah invitere eksperter, vi vil invitere brødre, der har fordybet sig i de her ting, mashayikh og ulama, vi vil invitere dem, fordi vi som muslims fællesskab i Danmark, vi skal løfte os. Vi skal løfte os sammen.
Og det er det her, som vi gør, inshallah. Og grund til, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, ذاك صريح الإيمان. Det her er den reneste form for iman. Når I har de her spørgsmål, tvivlsspørgsmål i hjertet, det betyder, at I har iman til at starte med. Det betyder, at I har noget fundament, som hvis der kommer nogen og prøver at ødelægge det, så kan I mærke det. Så I er klar. Fordi problemet er ikke at have de her tanker. Nej, nej, bror og søster. Det er ikke problemet at have de her spørgsmål. Tvivlsspørgsmål i hjertet. Du vil endda få belønning for det. Problemet er at handle på det. At handle på det. Og det er det, der er det kæmpe problem. Det største problem. Fordi mange unge mennesker, som jeg snakker med dagligt, de har måske ringet til mig og siger, men Ahmed, jeg har de her spørgsmål, jeg får depression, og jeg har det rigtig skidt. Jamen, prøv at slappe af. Du har ikke handlet på det her. Profeten Muhammad, som han siger, det er den reneste form for iman. Du har ikke handlet på det. Du handler ikke på de her tanker. Det betyder, at du er på den rene side. Du er på den gode side. Du vil endda få belønning for det. Derfor, brødre og søstre, mange unge mennesker, de døjer med de her tanker, de døjer med de her spørgsmål, og tror, at de er syndige. Overhovedet ikke. Du vil endda få hasanat for det. Du vil endda blive belønnet for det. Tro aldrig, at Allah vil straffe dig for dine tanker. Styrk dig selv med et bedre forhold til Allah, med tilbedelse, med viden og med et godt brødre- og søsterskab. Med det, lad os starte med dagens emne. Det var en lille introduktion. Dagens emne, hvorfor tilbeder vi Allah? Hvem er Allah? Hvorfor Allah ud af min tilbedelse? Måske når vi ikke at tale om det i dag, men vi snakker om det som sagt i de fremtidige søndagsdurus. Derfor, hvis I får meget mest ud af det her, så skal I komme hver gang. Og hent flere med, for det er utrolig, utrolig vigtigt emne. Lad mig fortælle en lille historie. Hvor mange herinde har børn? Har kunder? 1, 2, 3, 4, 5, okay. De fleste herinde har ikke børn. Så jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan det er at have børn. Allah Azza wa Jal, han har velsignet mig med min lille datter. Hun er 9 måneder nu. Og dem, der har børn, I ved, at hver dag, så sker der noget nyt. Der sker noget spændende. Der sker en udvikling. Fra en måned siden, er hun helt noget andet, end hvad hun er i dag. Og Laudrim, han ved, hvad jeg taler om. Må Allah beskytte din datter. Hejs. Så jeg kommer hjem en dag efter arbejde. Og jeg ser den lille her, som kan ikke andet end at spise, drikke og gå på toilettet. Så lige pludselig, så kan jeg se, at hun er på de to hænder og på to ben, og så begynder hun at kravle. Og så tænker jeg, Allahu Akbar. Dem, der ikke er børn, I ved det ikke. Men når I oplever det, der er jo ikke noget lige det. Man bliver så stolt. Hun begynder at kravle. Allahu Akbar. Begynder at kalde på min kone. Kom herover. Kom og se. Jeg begynder at ringe til min mor. Mamma, hun begynder at kravle. En kæmpe dag for hele familien. Den lille hund kravler. Subhanallah. Fordi vi ser en egenskab i hende. Noget, som vi er stolt af. Et lille væsen, som er gået fra, jeg kunne holde hende sådan her. Lige pludselig begynder hun større og større, og så begynder hun at kravle. Og så om lidt, så begynder hun at gå. Og så ser man ser det som egenskaber, man gerne vil rose. Tænker, Allahu Akbar. Hvor er det fantastisk. Jeg vil ønske, at jeg kan sige til hende, jeg er stolt af dig. Og gøre noget stort ud af det. Jeg har lyst til at lave en ceremoni. Sige, her værsgo, du har fået førstepladsen i at kravle. Fordi det er det, som vi som mennesker. Når vi ser egenskaber, vi kan lide hos andre mennesker, vil vi gerne påskynde det. Vi vil gerne lovprise det. Vi vil gerne rose det. Lad mig give et andet eksempel. Hvem er bedst, Ronaldo eller Messi? Hvad siger du, Laudin? Jeg er ikke fan af fodbold. Okay, du er ikke fan af fodbold. Søstre, hvad siger? Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Ronaldo, sådan skal det være. Messi
استغفر الله العظيم. سيسيس كلاو توبة. سيتشيل كيسو صلى الله. طيب. I ved godt, at en fodboldspiller, man undersøger deres mindste detalje. Yani Ronaldo, de undersøger, hvorfor han er god. Hvad er det? De undersøger hans biologiske træk, hans fibre. Hvad er det, der gør ham god? Og hvis de er gode, så får de medaljer. Det er det, som en fodboldspiller han arbejder efter. Han vil gerne have pokalen. Så vi kan godt lide, at når mennesker excellerer, så kan vi godt lide, at de bliver rost. Det bliver lovprist. Vi har Ballon d'Or, så er det rigtigt? Hvad er Ballon d'Or? Det er, hvad vil du sige? Ja, så det her, hvor verdens bedste fodboldspiller bliver udnævnt. Så får de en lille pokal. Her, du er verdens bedste fodboldspiller. Eller for eksempel Oscars. Awards. Der bliver de bedste skuespillere udnævnt. Så de bedste producer, de bedste biroller, alle de her ting, de bliver rost og lovprist. På grund af nogle egenskaber i dem, som vi synes er fantastiske. Det ligger i vores natur. Hvor mange gange har vi ikke stået op og givet stående ovationer til nogle mennesker, der har gjort noget fantastisk? Grammys og alle mulige ting, som, hvor folk bliver lovprist og rost og sat på en pedestal og siger, ah, se her, hvor fantastisk det her er. Er det rigtigt? Har I forstået pointen? Hvornår er det sidste gang, vi har givet Allah en stående ovation? Vi giver alle de her ting til mennesker, som har begrænsninger. Mennesker, der har begrænsninger, som yani, en, som er den bedste fodboldspiller, om 15 år, så er han en, der er ved at dø. Jeg har set Ronaldo, som hedder Fed Ronaldo nu. Han var på sit ypperste. Folk gav ham priser og alt det her ting. Nu har han bare sin tyk mand, der går på gaden. Og det er fordi, de har begrænsninger. Men Allah Azza wa Jal, har I set det her univers? Har I set de daglige mirakler, der sker? Et lille barn, der kravler, og så er vi helt oppe at køre. Men hvem er det, Allah har skabt? Det er som der all, som er omkring os. Jeg var hos lægen forleden. Jeg har nogle problemer med anklen. Så sagde han til mig, Ahmed, for at træne din ankel, så skal du lave nogle øvelser. Sådan nogle her for eksempel. Så, hvor du står på et ben, og så skal du ligesom gå op og ned og for at træne din ankel her. Og så fortæller han mig, at når du står på et ben, så giver hjernen, den har nogle projektorer, hvor fra anklen, så giver den nogle signaler op til hjernen og siger, hey, du skal stå, du skal balancere. Og den fortæller mig, hvordan jeg skal balancere. På splitsekunder. Vi tænker ikke over det her. Hvis et menneske lavede det her, han ville få Nobelprisen. Men alt det, Allah har lavet for os. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Og i jer selv, ser I ikke. Se ikke de mirakler, der foregår hver dag i din krop. Og vi siger, og nogle af os har meget svært ved at give stående ovationer til det. Og vi er rigtig glade for, at nogen kan synge. Fordi nogen kan løbe rigtig hurtigt med en bold og score mål. Så gør vi alle sammen de vildeste ting. Men det, som Allah han har givet os. I ved godt fugle. Der er nogle fugle, der når de flyver sydpå. Så kan de flyve i måneder, hvor de sover, mens de flyver. Hvor den ene hjernehalvdelen, den sover og slapper af, og så når den er frisk, og den anden er træt, så skifter de. Allahu akbar. Subhanallah, wallahi. Yani, når vi forstår, hvad der er blevet skabt omkring os, og hvad der er i os selv. Yani, hvis solen er 2 millimeter tættere på, vi vil alle sammen, yani, khalas, vi vil dø. Og derfor, jeg starter med det her, fordi hvad? Fordi vi nogle gange dirigerer vores påskyndelse, vores lovprisning, lidt forkerte steder. Nogle ting, som vi bare tager for givet. Nogle ting, når vi siger, hvorfor tilbyder vi Allah? Jamen, er du klar over, hvem Allah er? Og klar over, hvad han har givet dig af ting, af stjerner, af galakser, af naturlige love,
som uden, hvis det var lidt anderledes, så ville vi ikke engang leve. Og det leder mig videre til nummer to. Det er, jeg vil gerne vil snakke om taknemmelighed. Og jeg vil godt nok tænke, at jeg er kliché. Vi har snart hørt om taknemmelighed 5.000 gange. Men nej, jeg vil gerne lige tage det fra et andet synsvinkel. Fra et andet perspektiv. Fordi nogle gange er vores prioritering i forhold til, hvad vi er taknemmelige for, den er lidt skæv. Når jeg siger taknemmelighed, så er det første, I måske vil tænke over, ah, jeg er taknemmelig for min fede bil. Eller jeg er taknemmelig for mit hus, min lejlighed. Jeg er rigtig taknemmelig for det. Jeg er taknemmelig for, at jeg kan spise 3 gange om dagen. Jeg er taknemmelig for at mandag kan jeg spise biryani, tirsdag kan jeg spise halira, onsdag kan jeg spise shawarma, og så kan jeg lave madplaner med min, om ugen, og så kan jeg spise med min kone, så kan jeg spise med mine venner. Jeg er rigtig taknemmelig for de her ting. Så vi er glade for, og vi er taknemmelige for de her luksuriøse ting, som vi har ekstra. Men ved du, hvad jeg siger? Alt over et hjerteslag er luksus. Alt over et hjerteslag, du ved, vores hjerte, når den banker, det er luksus. En alim, han sagde engang, han sagde noget meget, meget smukt. Han sagde nogle gange, når mennesker de søger rigdom, så er vi rigtig taknemmelige for vores arbejde, vores penge, vores ure, vores alle de her ting. Vi er rigtig taknemmelige for det. Fordi vi er meget taknemmelige for de ting, der er ekstra i vores liv. Så siger jeg, den her alim, han siger, mennesket er meget, meget specielt. Mennesket er meget tankevækkende. Der er noget ved det her menneske. De søger rigdom, men de ved ikke, at de ejer det, som er prisløst. Noget, der er priceless. Hvis jeg sagde til en milliardær, der mister synet, giv mig alle dine penge, og så får du synet tilbage. Hvad tror I, han vil sige? Han vil sige 100% af alt. Han sagde, subhajaban li amri al-insan. Han sagde, det her, mennesket er lidt underligt. De søger rigdom så meget, at de glemmer, at de ejer alt. Subhanallah. Og hvor har han ret? Vi søger alt den her rigdom, vi søger alt den her, de her ekstra luksuriøse ting, men vi ved ikke, at det, som Allah har givet os, som er en gave. Er nogen, der har købt deres arm? Er nogen her, der har købt, der har købt deres tunge? Jeg snakkede med min bror, han havde en sygdom. Jeg sagde, hvad er din sygdom? Han sagde, jeg kan ikke smage. Og nogle af os, der har tænkt over, at den her velsignelse er at smage mad. Altså, jeg kan ikke smage mad. Subhanallah ajib. Og det giver os en lektion til, at hvordan vi skal være taknemmelige. Allah azza wa jalla, han starter Qur'an med hvad? Hvad er det første vers i Qur'an? بسم الله الرحمن الرحيم لا القرآن لو استرى مصحف الحمد لله رب العالمين الله بريسنينغ تكنمله تلكما الله for at vide hvorfor vi tilbeder Allah, skal vi først vide, hvem Allah er. Derfor Allah Azza wa Jalla, han siger i surat al-Takathur, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Og så vil I blive adspurgt på dommedagen, om de nådegaver, I fik, jeres velsignelser. Og historien bag det her vers er, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gik med sin sahaba en dag i Medina. Og de havde ikke noget mad, så de gik forbi byen, over til byen, og de gik over for at besøge en sahabi. Og de bankede på døren, og kvinden, som var derinde, hun var hjemme. Men hun åbnede ikke døren, fordi profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, assalamu alaikum, ya ahl al-bayt. Freden være med jer, som er inde i det her hjem. Og han bankede 3 gange. Hun ville ikke åbne. Så da hun hørte, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og hans sahaba var på vej væk, så sagde hun, kom. Så spurgte profeten Muhammad, hvorfor åbner du ikke før? Han sagde, jeg vil have, at du bliver ved med at sige, assalamu alaikum. Jeg vil gerne have, at du skulle fortsætte med at sige det. Med at sælge velsignelser og fred på mit hjem. Og han sad med sahaba, og de fik noget at spise, de fik noget
يعني ماما بسال مد وستوبها نوب han sagde ثم لا تسالن يوم اذن عن النعيم وسني تنتهي بالابي اسبوت ام قلت بالسين سيفك فدي دي wisst wem Allah han var. De vidste, at Allah azawajal er den, der giver og den, der tager. Og at de ikke kan stille Allah til regnskab. Når vi ved, hvem Allah er, så skal vi vide, at vi skal være taknemmelige. Og hvorfor siger jeg det her? Det er fordi mange unge mennesker, som kommer og stiller, som kommer her og snakker med mig, de er meget kede af deres liv. Er det rigtigt? De er meget kede af, at min ven han har fået en god uddannelse. Min ven har fået et godt arbejde, og jeg har ingenting. Ligesom det her barn, jeg så en gang, på, da jeg var ude at handle ind. Og det her barn, han græd og skreg, og skreg og var så ked af det, og han var sammen med sine forældre, fordi han gerne vil have det nyeste spil. Han græd, og han sagde, I giver mig aldrig noget. Og han har det hele dagen. De har hus, og han har alle de spil, han har lyst, men nej, han skal have det her nye spil. Og han siger, men I giver mig aldrig noget. Der er hvad med alt det andet? Og på samme med os. Når vi ikke har lige præcis det ting, som vi tror vil give os det bedste, yani den bedste følelse i verden. Når vi ikke har det. Allah han har givet mig ingenting. Astaghfirullah. Du kan se. Du kan smage. Du kan kigge. Du har hænder og arme. Du har familie. Må Allah azawajal give os det rigtige perspektiv på de her ting. Amen. Så hvorfor skal vi tilbede Allah Azza wa Jal? Før vi går til det, så vil jeg gerne sige, eller stille spørgsmålet, hvad er tilbedelse? Hvad er ibadah? Fordi selv oversættelsen af tilbedelse kan være meget, meget forskellig. Kan være meget måske anderledes, end hvad vi tror det er. Fordi i den kontekst, det samfund, som vi er i dag, hvis du skulle spørge en på gaden, hvad er tilbedelse? Hvad tror I, han vil sige? Meditation, ja, okay. Andre? Hvad tror I, de vil sige? De vil måske sige, gå i kirke om søndagen. Så forståelsen af tilbedelse er noget, som vi måske, også muslimer, har måske misforstået lidt. Fordi vi tror bare, at tilbedelse det er 5 gange om dagen, bedre så beder du, og så skal du holde sådan her. Hvis du holder sådan her, og sådan helt gal, og så... Jeg snakkede med min bror forleden. Han sagde til mig, nogle gange, fordi vi har sådan en meget, meget forskruet forståelse af tilbedelse. Vi tror, at Allah han er... vi forstår ikke Allahs barmhjertighed. Vi forstår ikke, hvad Allah han vil fra os. Så den her bror, jeg snakkede med ham, han sagde, Ahmed, jeg beder fajr nogle gange 10 gange. Jeg siger, er det fordi, du gerne vil tættere på Allah? Eller? Nej, jeg beder nogle gange fajr 10 gange i træk. Siger Khair, hvorfor? Han sagde, det er fordi, jeg nogle gange så bliver jeg i tvivl om, at om jeg har lavet wudu rigtigt. Så beder jeg, og så bliver jeg i tvivl. Så for at være sikker, så går jeg tilbage og laver wudu igen, og så går ud og beder. Og han fortsætter sådan der 10 gange. Han sagde, Ahmed, jeg er kommet på det tidspunkt, mit ægteskab er ved at falde fra hinanden, mit arbejde, min karriere, det er ved at falde fra hinanden. Så siger jeg til ham, tror du Allah han er, altså hvem tror du Allah er? Tror du Allah han vil have, at du skal bede 10 gange om dagen og ødelægge din familie, ødelægge din karriere og det der? Det er fra Shadran, min kære bror. Få den her tanke ud af din hjerne og fortsæt. Du har gjort, hvad der vil fra dig. Fordi vi nogle gange har misforstået, hvad det er egentlig, der skal, der er menes med salah 5 gange om dagen. Og hvad ibadah egentlig er. Fordi hvad er tilbedelse? Lad os prøve, jeg har valgt en meget, meget god og meget basal forståelse af, eller definition af tilbedelse. Konceptet tilbedelse, kan man sige, det er 1-4 ting. At kende Allah. At man ved, at Allah han er unik i sin enhed, i sine navn og egenskaber. Og er unik i den form for tilbedelse, vi har af ham. Nummer 2, at elske og frygte Allah Azza wa Jalla. Nummer 3, at adlyde Allah. Nummer 4, at dirigere alle slags tilbedelseshandlinger til Allah Azza wa Jal.
både interne tilbedelseshandlinger og eksterne. Det her, det kan godt være lidt teknisk, men det er utrolig, utrolig vigtigt. At kende Allah. Lad os give et eksempel. Allah Azza wa Jal, han er, lad os tage et eksempel af hans navne og egenskaber. Allah, han er Al-Wadud. Hvad betyder Al-Wadud? Værsgo. Ja, det kommer af Wud, som er en meget, meget høj grad af kærlighed. Så Allah, han er den mest kærlige overfor sine tjener. Hvad betyder det? Allah Azza wa Jal, han har den reneste form for kærlighed. Så nogle gange så, når vi med vores sociale bånd, med vores venner, familie osv., så er det mange gange, så er det noget for noget. Så? Jeg vender med dig, fordi at jeg ved, at jeg kan få fra dig måske et eller andet. Vi havde en ven engang, vi kaldte ham, det hedder på arabisk, vi kaldte det Maslahji. En, som ved, at han kan drage nytte af hans ven. Og ham her ven, han plejer altid, når vi skulle mødes, det var meget, meget lang tid, så han vil altid have, at vi skulle hente ham. Så hvis vi ikke kunne hente ham, så kom han ikke ud. Nogle måske griner, fordi de tror måske, at I kender godt den type person. Så du ser ham aldrig, hvis du ikke kender ham. Kommer du ud, så vi skal hive ham ud af det. Så hvis du ikke har bil, glem det, har vi. Jeg ringer til min anden ven, der har bil, der kan hente mig. I vores sociale sfære, så har vi altid noget for noget. Noget, der fuldender os. Hvad tror I den reneste form for kærlighed her på jorden? Hvad tror I det er? Hvad tror I den reneste form for kærlighed er? Værsgo. Fantastisk, flot. Kærlighed mellem mor og datter eller søn. Men selv der er der et eller andet. Fordi hvis en mor ikke føler kærlighed til sin datter eller søn, så føler hun noget mangelfuldt. Hun føler, det noget, der mangler. Men hos Allah Azza wa Jal, hvis han ikke elsker os, så vil han aldrig nogensinde være, altså han vil aldrig nogensinde mangle noget. Yani, det fuldender ikke Allah, at vi elsker ham. At han elsker os. Men alligevel vælger Allah Azza wa Jal at elske os. Subhanallah. Allah, han får ikke noget som helst ud af at elske os. Ingenting. Det forøger ham ikke i sin mægtighed. Det forøger ham ikke i sit kongerige at elske os. Men alligevel elsker han os. I kender alle sammen den her fantastiske, smukke hadith. At Allah Azza wa Jal, han elsker at se sin slave vende tilbage til ham. Sin tjener. Han elsker, når folk laver tauba til Allah Azza wa Jal. Og profeten Muhammad Sassam, han gav det her analogi, hvor han sagde, forestil jer, der er en mand ude i ørkenen. Og han er ude i ørkenen, han har mistet sin kamel, sin mad, alt de her ting. Han har mistet alt. Og han står ude i ingenting. Når han ser den her kamel komme tilbage, hvilken følelse har han så? Han vil blive lykkelig, er det rigtigt? Han vil blive overlykkelig. Og det er det, som Allah Azza wa Jal, han har det, når vi vender tilbage til Allah. Og Allah har ikke brug for det. Det er den reneste form for kærlighed. Og Allah Azza wa Jal fortjener netop på grund af det. Hvem han er, Allah Azza wa Jal, subhanahu wa ta'ala, derfor fortjener han at blive tilbedt. Derfor får vi noget ud af at tilbede Allah. Allah får intet ud af, at vi tilbeder ham. Om der var 400 milliarder muslimer på den her klode, eller om der var én, det ville ikke gøre noget ved Allahs mægtighed eller kongerige. Allah vil være Allah. Fra hans barmhjertighed har han givet os muligheden for at tilbede ham ene og alene. Fra hans barmhjertighed har Allah ene og alene valgt, at vi får muligheden for at komme i Jannah og se hans ansigt. Må Allah gøre sig blandt dem.
Så nogle gange, så bruger vi det her med, at, kan I huske, jeg sagde det her med, at man har en ven, som man forventer noget tilbage fra, hvad venner med vedkommende. Nogle gange, så bruger vi også den samme ting overfor Allah, som er meget, meget forkert. En gang, der var en bror, der kom til mig og sagde, Ahmed, jeg bad 5 gange om dagen. Jeg lavede dua om natten. Jeg stod op for min søn for at lave dua om natten. Jeg lavede så meget dua som overhovedet muligt, om at jeg ville bestå min eksamen, og så dumper jeg. Hvad sker der? Kan du forklare mig det? Kan du give mig et svar nu? Hvorfor bestod jeg ikke? Ved I, hvad svaret er? Så du siger nu, at din visdom er lige med Allahs visdom. Du ved mere end Allah, hvad der er bedre for dig selv. Kan I se pointen? Er det, at du er dumpet nu? Du tror, du ved mere end Allah, at du skulle have bestået. Så har jeg nogle gange, når jeg snakker med brødre, der siger for eksempel, de har været igennem en test i livet, og de efter, at de er på, ligesom, på stedet, ja, de går væk fra Allah, de beder ikke, og de går væk fra alt det, der hedder islam. Og så efter nogle år, så siger de, Wallahi, jeg er 100% sikker på, at det var det bedste, der skete for mig. Fordi styrken, det er at vide det på tidspunktet. Det er altid det sværeste, er det rigtigt? Man går igennem en prøvelse, en test, og så er det meget svært at i det tidspunkt sige, det er det bedste for mig, der sker nu. Så skal man virkelig være stærk, når man siger det. En bror for eksempel, han sagde, han havde lige fået et arbejde, og han var gammel i sin kandidat. Så lige pludselig så dumper han sin kandidat, og han mister sit arbejde. Det her for en normal studerende, der ligesom, det kan ødelægge vedkommende fuldstændigt. Og jeg nævner det her, fordi det var en kæmpe inspiration for mig. For det han nævnte for mig, han sagde, Ahmed, jeg sværger ved Allah, at jeg ved, at det der er sket for mig nu, det er det bedste, der er sket for mig. Det er det bedste, der er sket for mig. Og så efter en måned, et andet stort firma ringede til ham, vi vil gerne have dig, og vi vil gerne have dig, når du er færdig med din kandidat. De sagde her, du har kontrakten, vi vil gøre alt for at få dig. Subhanallah. Og han fandt ud af, at dem, som arbejder på det andet sted, de er færdige. De arbejder 60 timer om ugen, de har ikke noget liv. Og det nye sted, han er kommet, de forstår hans værdi. Og de siger, Jum'ah, du kan til Jum'ah. Bed, vi har et rum klar til dig. Fordi vi har mange muslimer på vores arbejdsplads, vi har givet dem et helt rum, hvor de kan bede. Og det andet sted, Insa, glemt. Så på det tidspunkt, han sagde, at han mistede alt det her. Han sagde, Wallahi Ahmed, Wallahi, jeg ved, at Allah han vil det bedste mig, og det der er sket for mig nu, det er det bedste, der er sket for mig. Det kræver en vis styrke, er det rigtigt? Og vi spørger Allah Azza wa Jal, vi spørger ikke Allah om at sætte os i dårlige situationer, det er meget dumt at gøre. Men vi spørger Allah Azza wa Jal, at hvis vi kommer i de her situationer, at han giver os den styrke. Sig amin. Amin. Så hvorfor fortjener Allah at blive tilbedt? Fordi det er et nødvendigt faktum for hans eksistens. Allah fortjener tilbedelse netop fordi han er Allah. Hvad betyder det? Når du er på din arbejdsplads eller din lærer, hans titel lærer, det betyder, at du skal tage fra vedkommende. Du sidder ikke på din, i klasseværelset, og din lærer han taler, så kigger du på din sidekammerat. Kan du godt lære mig noget? Men det er ikke noget mening, vel? Eller for eksempel, når du er på din arbejdsplads, din chef han siger noget til dig, og du siger, og så går du til en kollega. Har du noget, jeg kan gøre? Fordi jeg tror, jeg kommer til, han ved, hvad han siger. Nej, fordi at han er en chef af en grund. Så. Det vil sige, at jeg skal adlyde, hvad han siger. Er det rigtigt? Fordi hvis du ikke adlyder, hvad han siger, så i døren den her vej. Værsgo. Allah, han fortjener at blive tilbedt, netop fordi han er Allah. Fordi han er den, der kan give dig,
Yani, hvis du vil have noget, der er ingen andre, der kan give dig, undtagen Allah. Ingen andre. Lad os sige, at han er ekspert, du har en underviser. Han er ekspert i sit felt. Okay? Han er ekspert i sit felt. Han vil give dig svarene på din eksamen. Du går over til ham, og så vælger du at snakke med en helt anden, der er ekspert i noget helt andet, og du siger til ham, giv mig svarene til de her spørgsmål. Han vil sige, at jeg har ikke, jeg har ikke svarene. Gå over til ham her. Han har givet gå til ham der. På samme måde med Allah, Allah som har alt det, du har brug for. Allah har Allah, som vil give dig alt det, du har brug for. Og vi spørger ham ikke engang. Vi kigger andre steder. Subhanallah. Og netop fordi Allah han er Allah, så fortjener han at blive tilbedt. Og hvis vi går tilbage til eksemplet med den her bror, som lavede dua til Allah om at få god karakter, og så lige pludselig han ikke får god karakter, og så siger han, ved du hvad, khalas, nu gider jeg ikke at bede. Det er fordi vi har det her mærkelige koncept, det er, at hvis jeg tilbyder Allah, så får jeg noget tilbage. Ligesom at du går ned i banken, lægger penge, og så trækker du dem ud med renter. Jeg kan sige, jeg lægger noget, og så får jeg noget tilbage. Nej. Du tilbyder Allah, om du har arme eller ben. Du tilbyder Allah, fordi han fortjener at blive tilbedt. Han er den eneste, der fortjener at blive tilbedt. På samme måde, som han har skabt himlen og jorden, stjernerne, der selv, alt det her, det er det, som han fortjener at blive tilbedt på grund af det. Ikke på grund af, at han forventer noget fra dig, og han giver noget til dig tilbage. Det er ikke sådan, det fungerer. Og det er en misforståelse. Det er en kæmpe misforståelse hos mange unge mennesker. Jamen, jeg tilbyder, jeg beder 5 gange om dagen. Derfor forventer jeg en cykel, 12 i min matematikeksamen, og en god kone. Og hvis jeg laver tahajjud, så vil jeg gerne kræve, at hun er flot. Og hvis jeg er til hajj, så vil jeg gerne have, at hun er rig. Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Det er slet ikke sådan, det fungerer. Vi har misforstået Allah. Vi har misforstået, hvem Allah er. Du tilbeder ham, om du har ingenting. Om du måske beder en gang. Undskyld, om du kun spiser en gang om dagen. Om du ikke har en arm eller ben. Du skal tilbede Allah. Azza. Fordi i sidste ende, så ved han udelukkende, Allah azza ved, hvad der er bedst for dig. Og hvad vi tror, så betyder det, at vi sætter os op på samme stadie som Allah. Nej, jeg tror, jeg ved, hvad der er bedst for mig. Hvordan? Det giver ikke noget mening. Wal-a'yadu billah. Nummer 3. Allah han har givet os utallige velsignelser. I ved, Allah azza wa jalla siger i Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. At hvis I skulle tælle Allahs velsignelser på jer, I vil ikke kunne gøre det. Har I hørt det her vers før? Nogen ja, nogen nej. Yani, hvis I skulle tælle, det fremgår 2 gange i Qur'an. Hvis I skulle tælle Allahs velsignelser på jer, yani, det I har fået fra Allah, I vil ikke kunne gøre det. Så tænker jeg, hvilke eksempel skal jeg give, som gør, at vi forstår det her bedst? Hvad er det, som der er i kroppen, der er årsag til, at vi overlever, at vi lever videre? Hvem kan give mig svaret? Hvad er det, der sker i vores krop, der gør, at vi lever? Er jo? Vores muskulatur, vores knogler. Nej, hvad er det, der er noget i? Der er noget i os, som hvis det stopper, så dør vi. Hvad er det? Hjerte, okay. Hvad er det, hjertet gør, for at vi lever? Ja? Godt. Så hjertet, det pumper. Det får noget blod ud til kroppen, og så overlever vi. Så er vi i live. Dreps. En lille øvelse. Jeg vil gerne have, at I tæller, hvor mange gange jeres hjerte banker nu. Værsgo. Kom nu. Hjælp. Jeg prøver at sige, at jeg kan ikke. Hvor skal jeg kigge hen? Er der ikke en app, der kan gøre det? Hvis jeg sagde til dig, at jeg gav dig en opgave, du skal tælle dit hjertebanken
i 24 timer. Umuligt, du kunne gøre det. Mens du står og mens du glemmer det, mens alt det der, du ville ikke kunne gøre det. Umuligt. Så bare vores hjertebanken, det der gør, at vi lever, kan vi ikke engang til. Så hvad med alt det andet, som Allah han har givet os? Som Allah han vil sige os med. Og jeg siger, at de vil sige sig som hvad? Som, yani, det som vi kan se. Hvad med det, som vi ikke kan se? Som vi ikke er klar over. Som vi ikke er klar over. Yani, der er i vores nu, i vores kroppe nu, der er nogle celler, der beskytter os mod kræftceller. Vi har i vores krop har vi kræftceller. Og vi har nogle celler, der kæmper mod dem hele tiden. Så vi har nogle soldater i os nu, der kæmper. Vidste I det? Wallahi ajib. Og derfor fortjener Allah azza wa jalla at blive tilbedt. Så hvis jeg sagde, du har 50.000 hjerteslag tilbage. Og hvis du giver mig din bil, så får du 500.000 ekstra. Vil I gøre det? Ræk hånden op, hvis du vil gøre det. Hvis, måske sagde lidt for hurtigt. Hvis du havde 50.000 hjerteslag tilbage. Hvad? Og jeg sagde, hvis du vil have 500.000 ekstra, så skal jeg bare have din bil. Hvor mange vil give? Hånden op. Der er nogen, der tænker, hvor du har... Nej, det er lige mig. Min bil, den er... Jeg er glad for min bil. Subhanallah. Yani, det, som der betyder for os, mere end hvad vi tror, yani, vi tænker ikke over, hvor vigtigt vores liv er. Før at vi ser en, der er død, vi ser en janaza, en, der er 24 år, han er død i dag. Ah, subhanallah, livet er vigtigt. Yani, men nej, dagligdagen er ret stor. Du tænker ikke over det. Ah, må Allah give os forståelse. Før pausen vil jeg gerne lige sige noget hurtigt. Et næste punkt. Hvorfor fortjener Allah at blive tilbedt? Fordi det er derfor, du blev skabt. Allah han siger i Quran et fantastisk vers. Fantastisk vers. Og I skal se det i den kontekst, vi lever i. Fordi vores samfund i dag, det er, jeg bestemmer over min fremtid. Jeg bestemmer over mig selv. Jeg bestemmer, hvad jeg skal tænke. Jeg bestemmer, hvad jeg skal spise. Jeg bestemmer alt selv. Vi lever i noget, der hedder individualistisk samfund. For alt handler om mig. iPhone, iPad, MySpace, mig, hele tiden, kun. Ikke også? Så, jeg kom lige væk fra min pointe. Kan jeg sige noget klogt imens, jeg husker det? Ja, at tilbede Allah Azza wa Jalla er det mest naturlige, du kan gøre. Det er derfor, du blev skabt. Allah siger i Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sandelig har jeg skabt menneskene og djinn, undtagen at de skal tilbede mig. Det her vers har 100%, I har hørt det før. Men vi fortsætter ikke. Fordi hvorfor vil Allah Azza wa Jalla have, at vi skal tilbede ham? Yani, yani, grund til, at I er blevet skabt, det er, så I kan tilbede Allah. Har I oplevet at være til for eksempel tarawih? Hvem har været til tarawih her i Waqf? Har I oplevet sådan, at de kommer for eksempel den 27. nat, for eksempel? Eller bare en anden helt anden måske? Det burde ikke være Waqf, yani. Det hele handler ikke om Waqf. Nogle gange så tror vi, at Waqf er hele verdens... Måske. Vi tror, det er Mekka. Lad os sige, har I prøvet at være her den 27. nat? Eller en anden måske? Og imam har læst rigtig flot. Og du kan mærke, du har det godt. Kender I følelsen? Der er noget, yani, der foregår noget i hjertet, som du virkelig, yani, det er en fantastisk følelse. Er det rigtigt? Har I prøvet det? Når din iman er på sit højeste. Det er noget, som, yani, når man mærker det, man vil aldrig nogensinde sælge det for enhver pris. Det er fordi, du gør lige præcis, hvad du burde gøre. Du gør det, som Allah Azza wa Jalla har valgt for dig, at du skal gøre. Du gør det, som Allah han har skabt dig for. Nemlig at tilbede ham ene alene. Ene alene. Du elsker ham. Du tilbeder ham, fordi Allah Azza wa Jalla er den eneste, der kan give dig, hvad du har lyst til. Allah Azza wa Jalla han bestemmer,
alt. Han har bestemt alt, hvad der foregår, og hvad der vil ske, og hvad der ikke vil ske, hvis det skete. Og det her, det kan være meget, meget svært for nogen, især fordi vi lever i et samfund, hvor det hele handler om, jeg bestemmer, hvad jeg skal gøre. Der er ikke nogen, der skal bestemme over mig. At lige pludselig sige, okay, jeg skal tilbede Allah. Og jeg skal gøre alt det, han siger. Det kan være meget svært for nogen at forstå. Og jeg skal gøre ting, som jeg måske ikke helt forstår. Men hvorfor skal jeg bede 5 gange om dagen? Hvorfor maghrib 3 rakat? Hvorfor dhuhr 4? Hvorfor fajr 2? Hvorfor skal jeg faste? Der er nogle ting, som vi forstår, og nogle ting, som vi ikke forstår. Hvorfor skal jeg gøre de her ting? Hvorfor er der stening i islam? Hvorfor er der en straf for dem, der stjæler? Hvorfor er der straf overhovedet? Det er et godt spørgsmål, er det ikke rigtigt? Og her vil jeg gerne sige noget, og jeg håber, at hvis I tager noget herfra, så er det det, I tager med i dag. Husk det her. En muslims forhold til Allah bygger på 2 faser. 2 faser. Første fase, det er at tro på Allah og kende Allah. Det vil sige, at du tror på Allah Azza wa Jal, han er den, der har skabt hele kloden. Og på samme måde, han har skabt det hele, så har han også givet os en sharia, som er bedst for os. Som er det bedste for os. Det er første fase. Nummer 2, det er at forstå, hvad Allah er kommet med. Nummer 1, det er at tro på Allah, han har skabt det hele, han har sendt profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam til os. Nummer 2, at forstå, hvad han er kommet med. Hvorfor er det 2 faser? Det er fordi, når man ikke forstår nummer 2, så går du ud over nummer 1. Lad mig give et eksempel. Jeg fik et spørgsmål fra en bror, han sagde, salam alaikum Ahmed, salam alaikum salam. Der er noget i islam, som jeg ikke helt forstår. Derfor jeg beder ikke, indtil jeg får et svar, som jeg er tilfreds med. Så jeg måske Allah. Yani, er du glad, eller så beder du, så tror du på Allah. Men når du ikke er glad, yani, indtil du giver mig et svar, som jeg er glad for, yani, så kan jeg godt tænke på at bede igen og tro på Allah. Men der er noget det her med straf og alle de her ting, yani, jeg forstår det ikke helt. Derfor jeg sætter lige på pause. Yani, det er sådan, du pause, så play igen, når han er klar. Så jeg forklarer ham det her, du ved, at yani, du tror på Allah, ikke også? Og du tror på profeten Muhammad. Fint. Så det er dit fundament. Det er dit fundament. Det kan være, at du ikke forstår noget i dag. Du forstår måske ikke, hvorfor vi har strafferet i islam. Du forstår måske ikke, hvorfor vi beder 5 gange om dagen. Men det betyder ikke, at det er forkert. Yani, i matematik, der er nogle ting, du ikke forstår. Er det rigtigt? For nogle af os, yani, vi er lidt brækker arm til matematik. Betyder det, at matematik er forkert? Yani, hvis du ikke forstår, at 2 og 2 er lige med 4. Jeg forstår det ikke, det vil sige, at matematik er forkert. Hvad vil man sige om den person? Der er på samme måde, jamen, jeg forstår ikke, at islam skal vi bede 5 gange om dagen. Derfor er islam forkert. Det lyder meget logisk. Yani, fordi din hjerne, den der bestemmer for, om alt er rigtigt og forkert. Yani, hvis der er noget alt sammen ude i byen, hvis I har manglet, hvis I noget, I ikke forstår, så bare spørg ham her, og han skal nok fortælle jer, om det er rigtigt eller forkert. Subhanallah. Nogle gange vi tror noget om os selv, vi tror, vi er en... Vi tror, vores hjerne er yani, meget mere, end hvad vi tror, den er. Så derfor er at tilbede Allah en del af at kende Allah Azza wa Jal. At adlyde Allah Azza wa Jal er en del af tilbedelsen af ham.